fordelt pointene Simon Ammann. Hvis han altså bare havde fået de der nogle 130-40 point, som han missede i Oberstdorf på grund af styrtet, så ville han have været godt kørende, fordi han er altså... nej, ikke på grund af styrtet, så ville han have været godt kørende, fordi han er altså... nej, ikke igen! Så fordelt pointene Simon Ammann. Hvis han altså bare havde fået de der nogle 130-40 point, som han missede i Oberstdorf på grund af styrtet, så ville han have været godt kørende, fordi han er altså... nej, ikke på grund af styrtet, så ville han have været godt kørende, fordi han er altså... nej, ikke igen! Fordelt pointene Simon Ammann. Hvis han altså bare havde fået de der nogle 130-40 point, som han missede i Oberstdorf på grund af styrtet, så ville han have været godt kørende, fordi han er altså... nej, ikke på grund af styrtet, så ville han have været godt kørende, fordi han er altså... nej, ikke igen! Så ville han have været godt kørende, fordi han er altså... nej, ikke igen! Nej! Og den her gang bliver han altså liggende. Nej! Han styrtede i Oberstdorf, startede firebakketurneringen med styrt, og gør det igen, og den her gang...